i nogle rutekonkurrencer, men altså ikke i den her boulderdisciplin. Der har vi været langt fra semifinalerne. Og i det hele taget har det været lidt sløjt med deltagelse fra seniorer i det her World Cups. Måske netop fordi de ved, at niveauet er så højt. Så hvis de stillede op i en kvalifikation, så ville de have svært ved at komme frem adressen. Men lad os håbe, at junioren måske har mod på det mange år frem, og at nogle af seniorerne, som har klaret sig godt her, der er jo også stadig nogle unge, som sagtens kunne stille op og gøre det okay, selvom det ikke skulle blive til en semifinaleplads. Så hvis de har mod på det, så er der helt sikkert nogen, som vil kunne få nogle sjove oplevelser til World Cups. Men placeringsmæssigt indtil nu er det ikke blevet til det store. Og så har vi fået her fra Finland Antoni Gulsten ind igen. Og han er lige nu en af de førende, har toppet begge de første to problemer og kommer også... ja, nu ser han godt nok lidt... det var problematisk flot. Ud for ham, men det relativt hurtigt kom han da i hvert fald over til zonekampen. Det var lige på nippet til, at han gled væk fra det igen, men nåede på det, og kommer videre. Rigtig, rigtig flot. Og Daniel Andersson, som vi så før, han måtte altså give for tabt og nøjes med et zonegreb, selvom han var så tæt på. Ja. Så selvom at han er heroppe, Anthony Gulsten, og det ligner en forholdsvis overkommelig opgave at komme videre op, så det er det ikke overstået endnu. Ikke overstået, nej. Det så vi i hvert fald før. Han vælger simpelthen at bruge siden af den. De andre, vi har set, har foden ovenpå, men... Det er ligesom, om der er en lille chip ved siden af, som de kan sætte foden på. Den er svær at se her. Og han kommer op der, sådan. Han topper så. Rigtig, rigtig flot. Er det et nyt hattrick? Det er altså Anthony Gulsten her, og så Erik Grandelius fra Sverige, som er de to, der kæmper om det spidsen. Nu. Ja, de har begge to toppet alle tre forsøg indtil videre, alle tre problemer. Vi kan jo også allerede nu sige, at det er de to, der skal afgøre det. De andre kan ikke nå at hente dem på det sidste problem. Det kan de ikke. Det er de to, der skal kæmpe om guld og sølv på fjerde afgørende. Det bliver ufattelig spændende at følge med i. Og så har vi også fået Signe Poulsen ind. Hun har indtil videre... Ja, har hun været over for zonen. Nu holdt vi jo øje med Anthony i stedet for, men det må vi jo se her på næste problem. Det må vi se om... Robin Vickery har vi også fået ind til det tredje problem. Spændende at se, om han har kræfter tilbage oven på de første problemer, hvor han virkelig har måttet kæmpe i forhold til mange af de andre finalister. Og vi har lige fået et spørgsmål fra den høje, som spørger, hvad højdefordelingen er i eliteklatre højere end gennemsnittet. Og det er de vel sådan set ikke? Nej, det er de ikke. Klatre har almindelig højde, måske i et snit, måske lidt lavere end gennemsnittet af alle mennesker. Det er ikke udpræget en fordel at være høj. Nogle situationer kan det være det, men overall er det ikke nogen fordel at være alt for høj. Jeg ved ikke, hvad hun over, og hun er i hvert fald tæt på at få fat på på zonegrebet Signe Poulsen der. Tror du, den kunne godkendes? Ikke ja, helt vel? Ja, jeg så det desværre ikke. Robin får zonen rigtig godt. Han prøver med heel hooket, som vi ved har været svært for de andre, da det smutte, men han holder den altså rigtig, rigtig godt af Robin. Skal vi måske have en top? Han er i hvert fald godt på vej. Det plejer at være heroppe, Robin, at man virkelig skal have bevaret fokus, fordi at klatrerne måske kan have en tendens til at tro, det er overstået, og så alligevel, når de rykker mod slutgrebet, så mister de balancen. Men han har til gengæld tid til lige at stå der. Han er i en ret stabil position, så han kan sådan lige... Det har han. Han ved også godt, at det sidste træk er afgørende, og det kan være svært at bevæge sig videre for noget, man føler er lidt sikkert, men nu rykker han. Og så er det med, nej, prøv at se, det er altså ikke overstået deroppe, og han ærger sig, han ligger på madrassen og ærger sig. Tager sig til hovedet, gør det han. Kan man godt forstå, fordi at man føler altså, at man er tæt på, når man står deroppe på toppen. Lad os så lige se Signe Poulsen, om hun ikke lige igen kan komme over og få fat. Hun var altså meget, meget tæt på at få fat på... på zonegrebet. Ja, for hvis hun får den zone der, så er der god chance for, at hun kommer rigtig langt og måske kan toppe, fordi vi har set før, at zone, bevægelsen mod zonen er det sværeste. Og så måske slutbevægelsen. Men desværre er tiden gået for Signe Poulsen, og det blev så vidt vi kunne se ikke til en zone. Nej, jeg tror simpelthen ikke, den blev godkendt. Hun er lige over at skrive under, og det gør de simpelthen hver gang lige tjekker efter, at de er enige i pointdommerens score. Robin forsøger igen.
han ved, at det her kan lade sig gøre. Han kan mærke, at det her det er et problem, han kan toppe. Nej, ærgerligt for Robin. Ja, lidt opgivende attitude for Robin. Sikkert ved at være træt, ikke også? Og jeg har lige haft et rigtig godt forsøg, og ved, at det er svært at komme derop igen. Op til zonen er sindssygt hårdt, ikke? Og ja, der skal virkelig findes nogle ressourcer nu, både mentalt og fysisk, for at kunne samle sig sammen og komme forbi zonen og forsøge at få toppet. Og vi har fået Mette Vedel Kilderik ind. Og indtil videre er der altså ingen, der har toppet på kvindernes tredje problem. Hold i Mette. Ja, det er ærgerligt, det er foden, der smutter, fordi hun ellers meget godt fat i det. Robin er op og fat i zonen igen. Hiduka skal sidde helt præcist, for at det ikke smutter. Vi har set det her røde så mange gange, men han holder den igen. Og flytter den til tåren. For at trykke sig stille og roligt op for foden på zonen. Så er der lidt brug på igen. Han kan lige få rystet armene. Lige samle sig om de sidste to bevægelser op til slutgrebet. Nej, det vil være stærkt for at tænke deroppe. Publikum med sig nu. Vickery, hvis han kan komme op og toppe i den her. Og så er han jo potentielt stadigvæk med i konkurrencen om medaljer. Rolig, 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 Robin. Altså, det nytter heller ikke noget, han er for dynamisk mod den her slutbevægelse, fordi slutgrebet kan man ikke bare holde. Han ligger an til nu, at han nærmest vil springe efter det, eller i hvert fald gå meget dynamisk mod det, og det tror jeg altså ikke på, man kan. Han skal være super kontrolleret op til den her slutbevægelse, hvis måske det skal kunne lade sig gøre. Måske vi lige kan få kameraet til at gå lidt op, så vi lige kan se præcis, hvor slutgrebet sidder. Og det lille venstrehåndsgreb, han har, det er ingenting. Altså, det er nærmest kun for syns skyld, at det er der. Vi skal lige lidt længere op. Det der, det er svært. Det der er rigtig svært. Men han holder balancen. Han får foden på. Ja, så kan vi se slutgrebet op. Det lille bitte greb derop. Han er så tæt på, som man kan være nu. Det, og det lille trin, han har foden på, er så dårligt, så det er svært at få lagt væk. Og igen smutter han lige inden slutbevægelsen. Ej, det er så bittert. Ej, det er virkelig, virkelig synd. Og spørgsmålet er, om tiden er gået for Robin. Ja, jeg tror, han går slukket og tilbage mod isolationen. Ærgerligt, ærgerligt for Robin. Ej, jeg har næsten ondt af ham, fordi det er så tæt på. Men han får trods alt han får zonen, sat sig selv på tavlen med en zone, ja. Men de har næsten alle sammen fået zonen, og dem, der ikke har toppet et andet problem, så han er altså... Det er kun Anton Johansson, der ikke har... Det er blevet vendt ret meget på hovedet, må man sige, her i finalen, i herrenes i hvert fald. Og for sin vis også hos damerne. Så mangler vi bare at få Mette Vedel Kilderik igennem tredje problem. Inden vi når et fjerde og sidste problem. Jeg tror ikke, hvad jeg lige har set, nu havde vi lige fokus på Robin Vickery. Jeg tror ikke, at hun har fået et zonegreb endnu. Nej, det har de altså haft svært ved, de danske piger. Ja, jeg tror kun, vi har to zonegreb endnu på det her problem. Og det er desværre ikke fra danskere. Og det er ikke fra danskere, nej. Langt kryds er, og jeg forstår godt, at hun har svært ved at komme over til den zone der, fordi det er ikke nogen lette bevægelser, de bliver kastet ud i her. Ja, nu må det også snart være sidste forsøg for Mette Vedel Kilderik her. Desværre. Her takker Mette af. Ja, og vi kan lige opsummere nu her inden sidste problem, at der er altså kun på herresiden to, der kan afgøre det, og det er kamp mellem Grandelius fra Sverige og Anthony Gulsten fra Finland. De to har toppet alle tre problemer indtil videre, og guld og sølv skal altså fordeles mellem de to. De kan ikke hentes af de øvrige. Og så har vi en enkelt kvinde i front. Det er den eneste, der har toppet et problem. Det er Tina Jonsen Hafsås fra Norge, som måske er godt på vej mod et nordisk mesterskab. Ja, hun har foruden en enkelt top også et zonegreb i bagagen. Og hvis der er nogen, der skal hente hende, så må det være den finske pige Eva Jakula,
Jeg ved ikke, om hun kan blive hentet, men hvis der er nogen, så må det være hende, der skal gøre det. Og det var så også svar til FCN Zuma, som spurgte, hvem der fører lige PT. Og så har vi spørgeren, som spørger ind på vores webstream, hvilke nationer der regnes for de bedste generelt inden for klatring. Og det er jo i hvert fald sådan... Der er nogle stykker, ikke? Og det kommer også lidt an på, hvad det er for nogle discipliner og sådan noget. Men generelt set, så i Europa, så har vi Frankrig, Spanien... på klippe i hvert fald, og når vi tager konkurrencerne med ind over, så får vi også sådan nogle lande som Østrig og Slovenien med. Selvfølgelig er der andre lande, men primært dem, og klatring generelt er jo også rigtig, rigtig stort i USA, og de har mange dygtige klatrere. Så det er generelt de lande, der gør sig gældende. Og så et spørgsmål fra WhatUp, der spørger, om det er tilladt at teste et greb fra jorden, inden man starter sit forsøg. Og det er det altså ikke, fordi så snart du rører et greb, så er det altså et forsøg, du ligesom tager hul på. Og så fik vi sat gang i fjerde og sidste problem, og det er meget, meget afgørende, det vi ser lige nu. Erik Grandelius, han har indtil videre toppet alle sine tre forsøg. Han har klatret rigtig, rigtig godt, altså. Kom ellers ind i finalen her, som den med dårlige score fra semifinalen, ja, Grandelius har vendt op og ned på stillingen, og han skal altså kæmpe om guldet med Anthony Gulsten fra Finland. Christina Liebach er kommet godt i gang på hendes fjerde problem. Meget dynamisk over til grebet under den her grønne makro. Men desværre formår hun ikke at komme over for zonen, som er det altafgørende. Og et spørgsmål fra Mette Billeskov, der spørger, hvornår man typisk topper som klatrer sådan rent aldersmæssigt? Ja, det er meget forskelligt. Man kan sige, at hvis klatrerne er startet i en ung alder, så kan de blive rigtig gode omkring en 15, 16, 17 år. Men der er ingen hindring for, at man kan fortsætte med at være rigtig god til, man er måske 40. Det ser man, at dem, der er gode til at klatre, hvis de har motivationen for det, så kan de altså godt blive ved godt op i årene, fordi klatring også er så meget teknik. Og jo mere man klatrer, jo flere bevægelser får man ind i kroppen. Så man kan sagtens blive ved på højt niveau, indtil man er rimelig gammel. Men ellers er det som alt andet elitesport, at man topper i løbet af gennem 20'erne og bliver rutineret i 30'erne, og så æbber det ud et eller andet sted, det er. Og måske vi lige kan få et billede over på vores svenske deltager. Nu kan jeg nemlig høre. Erik Grandelius. Ja, han er nemlig helt oppe, i hvert fald lidt zonegreb nu. Og hvis vi kan få kameraet lidt højere op, så kan vi... Det kan vi desværre ikke, fordi vi har et billede. Rigtig flot, videre fra zonen. Og nej, meget, meget, meget tæt på en top her fra Erik Grandelius. Og han har altså tid til at prøve igen, så må det ikke, at vi kan håbe på en top for ham. Ja, fordi det er jo altså her, at guldet det skal fordeles på herresiden i Grandelius med tre toppe indtil videre. Helt spændende nervepirrende afslutning, må vi sige. Og en flot, flot, specielt herrefinale, synes jeg, man må sige, med rigtig mange toppe. Flot niveau. Meget åben finale. Det var svært på forhånd at sige, hvem der egentlig skulle være den store favorit her. Ikke? Robin havde overrasket, desværre faldet lidt igennem, men flot ham at komme i finalen, og de andre har helt sikkert tænkt, hvem fanden er det. Og i øvrigt ellers et rigtig åbent felt i finalen. Og det kan man jo også se med, at den Grandelius, som kom ind som nummer 6 i finalen, faktisk er en af dem, der har klaret sig bedst. Så meget åben finale, der er ved at finde sin afgørelse. Og et spørgsmål inden for vores webstream fra Mette, som spørger om klatrerne. De bliver orienteret om, når der for eksempel er 30 sekunder tilbage, eller på et eller andet tidspunkt, eller skal de selv holde sig orienteret? De kan hele tiden kontakte en tidsdommer og få at vide, hvor lang tid de har igen, og det gør de, og det benytter de så meget af. Og det er pointdommen, der står dernede i de røde trøjer, som vi flere gange har set, de lige har spurgt ind til, hvor lang tid er det tilbage. Og han har godt fat i problemet nu her igen. Det her, det lugter af en top. Og det lugter måske også af et nordisk mesterskab. Lad os se her. Her er Erik Grandelius. Godt på vej. Han topper i hvert fald problem nummer 4. Og har toppet alle 4 problemer.
Det er fuldstændig problemfrit, kan man så det sige, må man for sige. Grandelius. Har du styr på, i hvor mange forsøg han har toppet? Jeg ved simpelthen ikke, hvor mange forsøg han har toppet. Nej, spørgsmålet er, om det er allerede afgjort, fordi hvis han har toppet i meget få forsøg, så kan det godt være, at Anthony også topper det fjerde problem, men hvis han allerede har brugt flere forsøg, så er guldet hjemme. Han virker ikke som mand, der står med armene over hovedet endnu, i hvert fald. Nej, men det er heller ikke helt lige til at vide. Altså, han ligger lunt i svinget, må vi sige. Han vinder i hvert fald enten guld eller sølv, det kan vi sige, og ligger også godt i svinget til guld. Nu må vi se senere, om Anthony Gulsten, han kan gøre noget ved det. Han er i hvert fald tvunget til at komme op og toppe her på fjerde og sidste problem. Farvel og tak til Christina Libak. Desværre igen konkurrencen uden point. Ja, jeg var tæt på zonen, ikke, men fik den ikke, så vidt vi kunne se. Stine Østergaard kommer ind for sidste gang her i finalen. Lad os håbe, at hun om ikke andet kan få hævet en zone hjem. Og så er der et spørgsmål fra What Up på vores webstream, der spørger, om topgrebet skal røres med begge hænder eller holdes. Altså, de skal simpelthen op og berøre med begge hænder. Og de skal også være i kontrol. Man kan ikke bare kaste sig ud efter grebet og så bare lige let berøre det på vejen ned. Sådan en berøring, som vi så her, den vil ikke tælle. Altså, det skal være kontrolleret. Og ved topgrebet med begge hænder. Stine Østergaard får også udført den første dynamiske bevægelse rigtig flot. Måske ikke en svær bevægelse rent fysisk, men mentalt at få overbevist sig selv om, at man kan udføre den. Ved godt, at det er den gale hånd, hun er ude i der. Prøver at få rystet lidt her i et relativt godt greb. Hun er jo ruteklatrer, så har måske mere udholdenhed end de fleste. Prøver med figure four. Det lykkes rigtig flot. Meget sjældent, man ser det i en konkurrence, at man kan komme videre med en såkaldt figure four. Men det lykkes altså her. Meget imponerende. Så har vi et spørgsmål om, hvem der er forsvarende mester hos kvinderne fra de nordiske mesterskaber sidste år i Finland. Og det er Tina Jonsen Hafså, som altså også ligger godt til. Hun fører hos kvinderne lige i øjeblikket. Måske hun lykkes med at forsvare sit mesterskab. Og hos herrerne, der er det svenske Robert Rundin, som ikke kom videre til finalen her. Spørgsmålet er, om andenpladsen ikke også bliver en gentagelse fra sidste år. Det ser det i hvert fald lidt ud som om på nuværende tidspunkt. Ja, det er Evi Jakola fra Finland, som vandt sølv sidste år hos kvinderne. Øj, tæt på han, top. Kommer op og toppe her. Anton Johansson fra Finland. Så rigtig, rigtig godt kørende ud på første problem, men har haft lidt svært på problem 2 og 3. Men igen her på fjerde ligner en, der skal toppe. Stine Østergaard her går igen klar til at gå på problem nummer 4. Og så har vi et spørgsmål fra vores webstream. Det virker som om kvinderne generelt har sværere ved deres problemer end mændene. Kan man samlet eller individuelt på nogen måde protestere eller lignende mod banerne? Altså man kan sige, det er jo ens for alle selvfølgelig, men er der mulighed for at protestere? Nej, ikke i forbindelse med sværhedsgraden. Det er lige for alle, og det er det, som det er. Altså man kan selvfølgelig måske også over, at de er blevet en lille smule for svære, fordi det er sjovere at se, at klatrerne får toppet. Men så længe man finder en afgørelse, og klatrerne bliver seedet på de problemer, der er, så er det fint. Og det er jo en utrolig svær opgave for rutebyggerne lige at ramme det niveau, som de har. Man kan se, at det er lykkes nogenlunde hos herrerne. Fungerer rigtig fint, og desværre måske en lille smule for svært hos damerne. Men altså, vi får seedet, og vi får en afgørelse, så det er ingen problemer der. Og Anton Johansson var altså helt oppe tæt på. Han havde fat i topgrebet, men ja, det havde han. Men det er ikke nok. Det skal være i kontroller med begge hænder. Men lad os nu se, om han ikke lige kan
trække de sidste kræfter ud af kroppen. Det er altså også en weekend, som kræver enormt mange kræfter for de her klatrere. De klatrer rigtig mange problemer, så der er ingen tvivl om, at... den går ikke, den der. Nej, der er ingen tvivl om, de sover godt i morgen i hvert fald. Ja, det gør de. Vi må tænke på, at de har altså været i gang i kvalifikationen i går med 10 problemer i en time og 45 minutter. Så har der været semifinaler i formiddag, så er der altså finaler nu, så der er ikke noget at sige til, at det er nogle slidte klatrere, der er på fjerde og sidste problem nu her. Og Stine Østergaard takker også af nu. Mange tak for en flot finale fra hende. Desværre ikke helt så godt, som man kunne have håbet på fra de danske piger indtil videre. Nej, ingen point heller til Stine Østergaard. Man kan sige, at Stine og Christina, som har været på nu, de er kommet ind på de sidste pladser i finalen, og der bliver de nok. Men altså, desværre, de to danske damer, som ligger i toppen, har heller ikke rigtig præsteret meget bedre, så der bliver desværre nogle rokeringer her i finalen. Og her har vi så indtil videre hos kvinderne derovre, den førende Tina Jonsen Hafsås. Hun har toppet et enkelt problem, og så har hun også et zonegreb med i bagagen. Og Gaia Sørelin fra Sverige hos herrene har toppet en enkelt og også taget et zonegreb. Jeg har været set godt ud på de to andre problemer, selvom det ikke er blevet til toppe og kun en enkelt zone, så er han altså en rigtig dygtig klatrer og har set rigtig fornuftig ud på alle problemer indtil videre. Og denne her, den er altså lige en lille smule lettere, så der kan man godt forestille sig, at der kommer en top. Og skulle vi da ikke også håbe på, at når vi kommer til sidste klatre, vi også ser en dansk top her på sidste problem. Det skulle da lige være, fordi at Robin er slidt oven på tre rigtig hårde problemer. Men lad os se. I hvert fald Tina også i gang her på hendes problem nummer 4. Og spørgsmål fra Asta Josh Jack inde på vores webstream. Vi har problemerne hængende i Copenhagen Boulders efter konkurrencen er slut. Og ja, det spørgsmål har vi fået stillet nogle gange. Der er åbenbart stort interesse for at komme ud og klatre på de her problemer, som har været brugt her ved nordiske mesterskaber naturligvis. Og ja, de bliver hængende. Man kan ikke komme ud og klatre i aften, men allerede fra i morgen, så kan man altså komme herude i Copenhagen Boulders og forsøge sig ude i Sydhavnen i København. Så det er der rig mulighed for. Begge to med lidt udfordringer fra start. Gaia Söderin og Tina Jonsen Hafsås. Ja, den er igen svær at få fat i den her zone. Og der er måske også en god forklaring på, at zonerne er lidt sværere at få fat i, fordi de bliver typisk sat lige efter en hård bevægelse, så der ligesom ikke er let at komme til den her zone. Den bliver sat et sted, hvor det er forholdsvis svært at komme til, så den også bliver et point, der skiller og sider feltet. Så er det ud at hænge. Kommer lidt op til det første greb efter den her det her jog, hvor man lander dynoen. Og så havde vi det første zonepoint her på fjerde og sidste. Og hun trækker lidt videre. Nu er det tæt på. Men Tina Jonsen Hafsås viser igen, at hun er altså den, der har højest niveau lige i øjeblikket her i finalen. Første gang, vi får zonegreb i fjerde problem. Og når vi får det billede igen med Tina fra den anden kameravinkel, skal vi måske lige have det lidt højere op, så vi kan se afslutningen på det problem også. Og så har vi her Gaia Söderin med Gaia har bedre fat første på det nu. Zonegreb nu, ja. Ui, han holder ved, selvom fødderne smutter lidt her han i bunden. Han går et sug igen, publikum herude. Og han hænger ved med heelhook, og at det er løsningen. Topgrebet, kan man se, er ikke så let at matche, men han får den der alligevel med heelhook og tog på grebet. Rigtig flot af Gaia, og på toppet står nu med to toppe, og spørgsmålet er, om det kan give en punkteplads. En tredje plads ligger han til i øjeblikket. Det afhænger lidt af Daniel Andersson, landsmand, som skete nu. Han kan altså stadigvæk, muligvis det afhænger så lidt af antallet af forsøg, de har skulle bruge på at toppe, men han har altså toppet en enkelt gang Daniel Andersson, så topper han her, så er det de to, der skal lidt fintælling til. Og det er jo, som det har været hele dagen. Vi kan desværre ikke bare lige umiddelbart sige, hvad resultaterne er. Klatrerne ved det ikke engang selv. Vi skal altså lige have indleveret alle
alle opgørelser fra pointdommerne, og så skal de lægge sammen, inden at vi kan komme med et endeligt resultat. Men vi forlader jer naturligvis ikke på denne her webstream, før at vi har et samlet resultat af konkurrencen her hos seniorerne. Et spørgsmål mere kan vi lige tage ind fra vores webstream fra What Up. Er det uddannede, der står og fejrer, og hvordan bliver jeg det? Altså jeg går ud fra, det er pointdommerne, der taler om her. Altså dem, der står og børster greb, er det dem, vi snakker om? Ja, det vil jeg tro, at det er dem, der... Det kræver ikke den større uddannelse. Det er frivillige fra de forskellige klubber, som man henter ind. Og man får en introduktion. Altså dommerne får en introduktion til, hvordan det foregår, hvad de skal dømme og hvad de skal have øje med. Og dem, der børster, de er jo klatrer og ved, hvad det drejer sig om, og ved, hvor vigtigt det er, og hvor der skal børstes. Det kører rimelig glat af sig selv. Den største udfordring er klart at dømme. Især de her zoneberøringer og topberøringer, hvornår de er godkendte, og hvornår de ikke, og sådan, der kan være lidt tvivl der, men altså, børstearbejde, det kører rimelig meget af sig selv. Der er ikke de store udfordringer der. Lad os så lige se her, om han kan komme op og toppe den her Daniel Andersson, og det var ikke mange forsøg, han skulle bruge. Var det allerførste forsøg? Ja, jeg tror, at mens han snakkede, så cruise han stille og roligt op af her. Spørgsmålet var, om det i virkeligheden, for han var også på det første problem, han toppede, var det også, tror jeg, på allerførste forsøg. Jeg tror, det var en bronzemedalje, Daniel Andersson sikrer sig der. Og det samme med Tina her, hun er også godt på vej. Får nu det her greb efter zone. Og så kan vi se topgrebet op. Den er hjemme. Den er sådan hjemme. Sådan der, det var der også var et nordisk mesterskab, Tina Jonsen Hafsås fra Norge. Hun forsvarer altså sit nordiske mesterskab. Den er i hvert fald definitiv. Anden gang hun topper i dag, og som den eneste har hun toppet. Fremragende niveau, hun viser, Tina Jonsen Hafsås. Det må man sige. Rigtig, rigtig flot. Og jeg sagde det jo inden finalen, at hun burde være favoritten, og hun viser altså også format her igen. Ja, så er det bare de sekundære placeringer, der er at kæmpe for Evi Jakola her, der lige kom ind, men hun har også stadigvæk gode chancer for en sølvmedalje, Evi Jakola. Og her er det så Anthony Gulsten med nummer 203 over på herre. Siden, og nu skal vi have afgjort også, hvem der skal vinde guld og sølv. Vi har set Grandelius fra Sverige, han har toppet alle fire problemer. Og vi ved endnu ikke, hvor mange forsøg han har brugt på det. Det har vi simpelthen ikke statistik på. Men der er ingen tvivl om, det er vigtigt for Anthony Gulsten. Han skal op og toppe den her, i hvert fald hvis han skal vinde. Og skal han også satse på relativt få forsøg, fordi Grandelius har brugt det i hvert fald ikke på den her særlig mange forsøg, og jeg mener også tidligere, at han har været rimelig effektiv. Ja, det har han. Han har været rigtig godt kørende og klatret rigtig fornuftigt. Det her ser også indtil videre ud til at gå rimelig problemfrit. Ja, det gør det. Det ser meget stabilt ud. Der er ingen slinger i valsen overhovedet her, og der bliver lige koncentreret om at få sat nogle gode heel hooks, så man ikke misser noget, der ligger til at skal være en top. Kommer meget stabilt ind i underhånden her, og altså... Skal han op og toppe den i allerførste forsøg? Ja, det topper. Lykkes. Rammer det var op. Meget stabilt. Der var lige lidt usikkerhed i toppen, fordi han godt kunne fornemme, at den her, den skal være hjemme i første forsøg. Og det kom så også i hus. Rigtig, rigtig flot. Og jeg ved ikke, om der er nogen af deltagerne, der selv har en fornemmelse af, hvem der har vundet. Han lignede i hvert fald mere en vinder, Anthony Gulsten her, end Erik Grandelius, det må vi sige. Men altså topper alle fire problemer. Og det var ikke længe før, at vi får den hele præcise afgørelse her i finalen. Og her har vi altså Evi Jakola fra Finland, som indtil videre ikke har toppet, men har til gengæld zonegreb for to af de tre første problemer. Så hvis hun kan toppe den her, eller få et zonegreb, så ligger hun i hvert fald. Og så forsvarer hun sin anden plads fra sidste år. Det er vel også værd at tage med. Absolut. Selvom hun ser lidt slidt ud her. Kæmper med zonen. Og hos herrerne, der har vi så også fået Robin Vickery ind. Fik jo altså et zonegreb på tredje problem, så han kan jo trods alt pynte lidt på det og komme herfra med oprejst pande. Det kan han jo uanset hvad. Det er flot med en finaleplads. Men han ville jo nok gerne lige have haft lidt mere med fra den her finale, og nu er han kommet med som den bedst placerede fra semifinalen. Ja. Så lad os håbe, at Robin lige kan få en flot afslutning på de her nordiske mesterskaber. Og et spørgsmål mere skal vi lige have med ind fra vores webstream. Det er Jan, der spørger, om sådan en konkurrence her kan ende uafgjort. Det kan den i teorien godt, men det sker meget, meget sjældent. Og man vil typisk gøre det, at hvis de her tre runder efter, det er jo så 18 problemer
er uafgjort, hvilket er meget usandsynligt, så vil man typisk sætte et superfinale problem op, som så bliver det afgørende, hvor at hver enkelt greb er point tællende. Det var faktisk på den måde, at Claus Wedel han vandt i 2005 over Nalle Hugge Taival. Det var på en superfinale, hvor han kom et enkelt greb eller to længere end alle. Så det kan afgøres på en superfinale, hvis det er, at det står lige her efter en finale. Men det er sjældent, det sker. Men står det lige i selve finalen, så går man altså simpelthen tilbage og kigger på resultaterne fra semifinalen. Hvem var bedst der? Og går igen tilbage og kigger på resultaterne fra kvalifikationen. Så det er uhyre sjældent, som Søren siger. Der bliver klappet her Robin på hans sidste problem. Vores eneste herrefinalist NM 2012. Han går den rigtige vej nu. Før prøvede han at gå direkte til zonen, men Robin er træt. Og det her problem, det er jeg sikker på, at Robin sagtens kunne lave, hvis han kom ind med det samme overskud, som, som de klatrere, der har brugt mindre tid på at arbejde på de andre problemer. Det betyder altså noget den sidste ende, når man har kæmpet alle minutter på de første tre problemer. Ærgerligt, det ikke rigtigt har flasket sig for Robin her i finalen. Han har været så overbevisende i både kvalifikationen og finalen. Altså, så der var sat store forhåbninger op til Robin, men måske er det i virkeligheden det sande billede af det nordiske niveau, som viser sig her i finalen. Altså, det skal man ikke afskrive. Ja, så kan man høre her. Tak faste klapsalver ja, over Robin i baggrunden. Også fortjent. Helt sikkert fortjent, altså. Men han er træt. Prøv at se, hvor træt han er. Ja, det er en mand, der sover godt i nat. Det er der ingen tvivl om. Og han siger... Jeg tror, han giver det et forsøg til. Han giver det til, publikum for ham lige mundet op til et forsøg mere, måske. Nu fik jeg aldrig rigtig set. Jeg tror ikke, det lykkedes han ikke at få et zonegreb derovre. Nej. Vores finske veninde gjorde det. Evi Jakkola. Det tror jeg ikke, at det gjorde. Et spørgsmål er, om det ikke er nok alligevel. Det må være ret lige i de der sekundære placeringer på damesiden. Jo, men altså lykkes det nu eksempelvis for Mette Vedel Kilderik eller Signe Poulsen og toppen, så har vi jo lige pludselig en dansk sølvmedalje. Der er stadig chancer. Alt er stadig. Så det skal vi selvfølgelig håbe på. Sølv og bronze i... Og Evi Jakkola har to zonegreb. Mette Vedel Kilderik har et indtil videre. Ja, nu ved vi igen ikke, hvor mange forsøg, men alene med et zonegreb kan Mette Vedel Kilderik måske klemme sig op på en sølvmedalje. Så er altså stadig chancer for medaljer her på seniorrækken, damernes seniorrække. Et spørgsmål fra Mira inde på vores webstream. Hvor er det, de klatrer? Jamen, det er ude i Copenhagen Boulder, som er klatrecenter ude i Sydhavnen. Ude på ved Stiborerne, og det er altså et af Nordens allerstørste bouldercenter, Københavns Sydhavn. Og hun kommer godt på problemet her, Signe Poulsen. Hun er stadig ikke zonen, men har godt fat i grebet efter det her jog, som rigtig mange har svært ved at nå op til. Det er ligesom, at hun prøver helt at undgå zonegrebet. Hun får simpelthen mantlet sig op over... I hvert fald rigtig, rigtig tæt på, og det kan godt være, det er en løsning, hun skal arbejde på. Man kan jo godt undgå at bruge zonegrebet, hvis man vil, og gå direkte til topgrebet. Men vi har jo set, at den her zone, den kan altså godt være afgørende, så spørgsmålet er, hvad hun skal satse på. Og få zonegrebet, eller gå direkte efter toppen. Topper hun, så vinder hun jo. Altså, man kan sige, Signe Poulsen kan ikke nøjes med zonegrebet, i hvert fald for en sølvmedalje. Hun skal op og toppe. Så det kan jo selvfølgelig godt være, at det er det, hun pynser lidt på dernede. Hun virkede i hvert fald som om, at det kunne lade sig gøre at gå den direkte vej op mod slutgrebet. Ja, vi kan lige tage et spørgsmål fra Thor, der skriver, at han er kommet lidt sent ind i streamingen og spørger om Nalle Hugge Taival, han ikke skulle have været med den finske stjerne. Og jo, det skulle han, men han meldte desværre fra med sygdom i går morges, så vi er uden den finske Nalle Hugge Taival. Og grunden til, at der er så mange, der spørger til Nalle, det er fordi, at han
han her i Norden er nærmest en verdensstjerne inden for klatring, klatrer på allerhøjeste niveau, så derfor var der selvfølgelig mange, der havde set frem til at se ham her ved konkurrencen. Men altså et afbud for Nalle. Lad os se, hvad Signe hun vælger af løsning her anden forsøg. Hun kommer igen godt op over med heel hook. Prøver at fortrykke sig hele vejen op over. Der bliver kæmpet til det sidste. Ja, spørgsmålet er, om hun ikke, fordi det virker jo ikke som om det virker som om hun har mulighed for at komme ud imod zonegrebet, så det må næsten være en vurdering af, at hvis hun skal have en medalje her, så skal hun op og toppe. Ja, hun fravælger klart den her zone. Men så er det spørgsmålet, om zonegrebet kan give en tredje plads. Og det er jo trods alt værd at tage med frem for ingenting. Men der bliver gamblet lidt her til sidst. Eller også er det simpelthen, fordi hun føler, at det er vejen, hun kan komme op på det her problem. Og så er der både en kommentar og et spørgsmål fra Mette på vores stream, som takker for en fantastisk god dækning, og selv tak. Hun spørger så også, om der er planer om at sende mere klatring på DR, som vi kan følge med os to som kommentatorer. Det håber vi da i hvert fald meget. Ja, det kunne da være rigtig, rigtig... Men, det har været en rigtig, rigtig hyggelig dag at sidde herude og kommentere, men det er jo nok ikke lige om hjørnet, man kan sige. Vi har jo det her Min Sport webstream-koncept, netop for at komme rundt til en masse forskellige niche-sportsgrene. Så lad os se. Lad os da håbe på, at vi kommer tilbage til klatring på et eller andet tidspunkt. Så skal jeg da i hvert fald gerne stille op endnu en gang. Det lyder godt. Det håber vi også, du vil, Søren Andersen. Det vil jeg i hvert fald. Så, men lige nu kan vi i hvert fald ikke garantere noget, men jeg håber da, at vi kan få mere klatring på programmet. Så er der applaus her til Signe Poulsen. Ja, desværre lykkedes det hverken at toppe eller at få zone. Et frisk forsøg trods alt på at gå op og toppe. Så er der et skud tilbage i bøssen, og det er Mette Hvide Kilderik, som stadig har en chance for at kunne snuppe en anden plads. Altså, der er stadig kamp om podieplaceringerne her. Vi skal have en zone, og vi skal have en top. Begge dele kan bruges muligvis. Allerbedst er det selvfølgelig med en top. Ja, hvis hun topper her, så er hun i hvert fald sikker på en sølvmedalje med det ved Kilderik. Det er indtil videre kun guldmedaljevinderen Tina Jonsen Hafsås, som har toppet. Så lad os krydse fingre for det, men som Søren er inde på. Et zonegreb kan måske også bruges. Hun har et zonegreb indtil videre med det ved Kilderik. Evi Jakola fra Finland har to zonegreb, men vi ved endnu ikke, om hvor mange forsøg vi er ude i. Så der er altså spænding til det allersidste her ved nordiske mesterskaber i bouldering. Har godt fat i starten af problemet her. Går efter zonen. Hun holder den med det yderste. Den burde være... Den er lige på næppe til, den tæller. Hun flytter fløderne. Men altså, før var hun, havde hun bedre fat i den. Spørgsmålet er, om den tæller. Hun vil godt have publikum lidt mere med. Og det kan jeg godt forstå. Det er rigtig, rigtig tæt på, hun har den her zone. Og hvis hun kommer over i den og får lagt vægt i, så er der også rigtig gode muligheder for at bevæge sig videre op på problemet. Men ærgerligt, at hun ikke lige fik den i første hug. Men lad os nu håbe, at hun kan tage den nu. Og måske kan komme videre op ad toppen. Ja, nu er der igen taktfaste klapsalt og hovedet på Copenhagen Boulders. Laver igen det lange træk fra det store jog for matchet, og så er det bare med at få genereret energi nok til at komme op til zonegabet. Hun er lige ved at glide. Det er med det yderste af neglene. Ja, spørgsmålet er, om ikke hun skal holde fast i det heel hook, som hun havde til at starte med. Det virker som om, at det er... Ja, det her, det virker i hvert fald ikke som om, at det var løsningen for hende til at komme op til zonegrebet. Men nu har hun selvfølgelig ikke set Signe Poulsen før, som bare valgte at droppe og gå efter zonegrebet. Nej. Men lige med, hun går så stærkt efter zonegrebet igen med det ved Kilderik, så må vi formode, at det ikke er blevet godkendt hendes zonegreb tidligere. Ja, og
uanset hvad, så skal hun jo helst op mod toppen. Og hvis det ikke er blevet godkendt før, så begynder forsøgene altså at tælle nu. Ja, hun skal ikke bruge så mange mere forsøg, hvis det kun er zonen, hun får før. Hun så går må, det ikke hendes vej. Nej, det er det. Hun må med at sige, det ene zonegreb være sikret en bronzemedalje med det ved Kielerik. Men lad os nu se, om hun ikke kan skifte den ud med en sølvmedalje. Topper hun, så er det altså sølv. Og hvis først hun kommer ud og får fat på det her zonegreb, så har vi set tidligere, så går det altså lidt nemmere at videre op mod mod slutgrebet. Sådan der. Der prøver hun med heelhugget, som jeg snakkede om. Hvis hun bevarer det, så desværre. Mette er ved at være træt, tror jeg. Ja, hun kan lige nå et forsøg mere. Det er der ingen tvivl om. Men der er ingen tvivl om, det er nemt at få øje på, at selvom de selvfølgelig bliver klogere på de her problemer, jo flere gange de forsøger det, så er der alligevel mindre og mindre sandsynlighed for, at de gennemfører, fordi at de bliver trætte i fingre og arme selvfølgelig. Ja, det er en hård, fin balance. Vil man være frisk og ikke kende problemet, eller vil man være træt og kende problemet? Det afhænger også lidt af problemets karakter, hvad der bedst kan betale sig. Men ja, det er en hård, fin balance, fordi at kender man problemet, så sparer man også rigtig, rigtig mange kræfter, men det kræver også nogle kræfter at komme dertil, at man kender problemet. Og de her sving kan man også se, de bliver mere og mere voldsomme, og det er også fordi, at Mette er træt og har lidt svært ved at kontrollere sin krop helt så meget som i starten. Men hun kommer stadig lidt ud til det her greb, som vi har set mange andre har svært ved at ud til. Og nu er det altså det zonegreb nu. Fuld gas mod zonen, og desværre. Ja, det var så sidste forsøg, men bronze til Mette Vedel Kielerik, og det kan hun selvfølgelig også have god grund til at smile over. Vi afventer stadigvæk lige en endelig opgørelse. Ja, det officielle resultat har vi ikke endnu. Det er vores eget lille regnskab, som vi snakker om her. Så vi tager alle forbehold, men spørgsmålet er, om vi ikke kan få kameraet over, ligesom vi her kan man jo se et billede over, hvor mange tilskuere der er ude i Copenhagen Boulders i dag, der har altså været helt fyldt nu her til de afsluttende finaler. Men spørgsmålet er, om vi ikke ligesom tidligere kan få et billede over mod præmieskamlen, fordi som jeg kan forstå på halvspeakeren her, så går vi faktisk relativt hurtigt, lige så snart de har fået regnet sammen på det deroppe ved officialbordet, så går vi over til præmieoverrækkelser, inden at alle folk forsvinder herude fra Copenhagen Bowler. Så lad os håbe, at vi inden for så lang tid har et afsluttende resultat. Og indtil da, så kan vi jo lige tage et par spørgsmål mere fra vores webstream. Det er Simon Edvardsen, som spørger, kan man konkludere, at youth gruppen